Hallo, det kan begynde her sammen med Dan Maldiel i en kæmpe stor awesome two-player tycoon, hvor vi håber, at jeres der er med en sidste awesome support for vores, den er rigtig, rigtig god. Og El, du er operations manager i min lufthavn. Vi er enige om, det er min lufthavn, ikke? Jeg er operations manager. Hvad er du egentlig? Du er bare general manager. Jeg er big boss. Big boss? Ja, altså, big boss. Sige, det er sådan, er det ikke bare niveauet over sådan janitor, det der? Hvad har du at sige til det der? Kan komme ud med dig? Hvad sker der, mand? Ud af min bæks, hvis der skal være der miste. Også, det er faktisk fuldt. Hvad sker der? Ja, jeg har også en drone. Åh, jeg kan flyve med den. Hvorfor har du så mange ting? Hvorfor har du ikke så mange ting? Jeg køber alle mulige ting her. Det er så god, jeg er. Prøv at se, jeg købte alle mulige ting. Hvilket app har jeg overhovedet sagt, hvad for et spil vi spiller? Vi spiller 2-player Airport Tycoon. Installing roofing glass. Roofing glass. Det skal vi da have, Men der står allerede folk i kø til at komme ud og flyve med vores flymaskiner. Og vi har ikke nogen flymaskiner nu, så det er for tidligt at stille sig i kø også, drenge. Jeg skal købe flere ting. Du skal købe den der upgrade der, så vi kan tjene flere money. Hvad kan man købe der? Build roofing, det skal vi ikke have. Jeg har købt den her dør her. Eller sådan en security check herovre. Hallo, vi skal ikke have noget security i vores lufthavn. Det har jeg sagt til dig. Det skal vi da. Vi skal have nul security i vores lufthavn. Alle er velkomne, uanset om du har metal i knæene eller ej. Waiting lanes. Ingen er velkomne i vores lufthavn, Kaki. Hvad er det for en dæmon-lufthavn, der? Det, jeg har at sige til dig også, det er... Og så nogle gange, når jeg... Kan du forstå, hvad jeg mener? Stop lige med det der, Kamkine. I ikke hørt på det. Det er bare... Hvorfor bliver det en jysk dæmon, baby, nu? Nogle gange så er det bedre at være jysk. Det er sådan lidt mere eksotisk, når man er fra Djævleøen. Eksotisk? Når man er fra Næveren? Fra Næveren, ja. Så er Jylland helt vildt eksotisk. Og det er sjovt, fordi Jylland ligger jo lige der, når man bor i Næstved. Altså, det er en halv time bil, så er Jylland. Som man siger. Lige over Fyneren, nu. Lige over Fyneren. Ja, der er også Fyn, den har vi glemt. Okay, det er klassisk københavner, det der kompine. Det har ikke noget... Vi skal finde ud af, hvordan man tjener flere penge. Vi tjener slet ikke nok penge nu. Ej, prøv lige at se den her år. Jeg prøver at tage en kasse med penge, så vil de have Robux for den. Det får det ikke, om vil de have Robux? Så tager den her med Musica. Den koster også Robux. Det skal jeg have. Jeg kan købe... Vinduer! Det skal jeg have! Hvor har jeg fået... Prøv lige at se, de der flotte vinduer, de flyver, Kamkane! Jamen, det er fordi, jeg ikke har købt de ting, de skal stå på, åbenbart. Der flyver ind til London lige om lidt. Lad os tage den. Jeg kan godt bruge tur til London. Lige smuttur. Det er dig, der er boss. Du må da kunne sørge for, at vi kommer nu et mere eksotisk sted hen. Er nemlig mig, der er boss. Og det, vi mangler, det er en flyvemaskine. Jeg føler lidt, at vi ikke har nogen flyvemaskine. Jeg købte en front wall nu. Vi har brug for at tjene flere penge. Hvordan får vi flere penge? Det party screen. Tror du ikke, at det her falske palmetræ herovre, det kan give noget mere mønt i lomme? Tror du det? Jeg ved det ikke. Hvad for et falsk palmetræ? Jeg kan lige købe den her, prøv at se. Så jeg købte de her. Wow. Og jeg fik mere end en. Dem vander du ud af med mig selv, det er helt sikkert. Jamen, det kan jeg sagtens. Har du noget at drikke med, Kamkine? Noget at drikke? Ja. Næh, det her skjold her. Så har jeg dronen også. Har du ikke en drone? Nej, jeg har ikke nogen drone. Jeg har en sådan piu gun her. Okay, slap af. Kan du gøre skade med den? Hvad skud? Jeg ved ikke. Det tror jeg ikke. Jeg kan ikke se min egen skade. Au! Døde du det? What the crap? What? Du er fyret! Så er det derfor, du har et skjold og alt muligt. Prøv lige at skyde på skjoldet. What the crap? Jeg sagde jo, at jeg var en større rang end dig. Der er ikke noget værre end YouTuber, der råber helt vildt ind i mikrofonen. Det er jo bare sikkert. Hvem er det her? Det er bare sikkert. Du kan ikke bare skyde fremmed. Så du det? Det var en pro-gamer. Han havde ikke været igennem sikkerhedskontrollen. Det var vores kunde. Det var en kunde, altså. Pro-gamer på afveje, du. Der er det vigtigt at lige vise, hvem der er boss, så det var så mig. Du kan ikke bare skyde kunderne. Prøv lige at skyde dem igen. Lav profil. Er det, skal jeg skyde dem i benet så? Han har en lav profil. Du skrider bare. Det han prøver at sige, at det er lige lavt nok. Bare gå og skyde folk, du ikke kender. Det er ikke i orden, Al. Jeg kender ham jo. Han er ikke i orden. Ikke Asger eller sådan noget? Ja, vi er faktisk enige om, at det var ikke i orden, Al. Asger og jeg er enige om, at det var lige over stregen. Ej, det synes jeg ikke. Det er mig, der er operations manager. Jeg sørger for, at folk de kommer tilbage til sporten. Værste operation. Du kan købe en bil herude. Hvorfor har du købt den? Så kan jeg køre rundt og skyde folk. Jeg skal da med! Hvorfor kan jeg ikke komme med? Okay, jeg flytter mig. Han er sindssygt med. Du må ikke køre indenfor med den der. Det er mig, der er operations manager. Du må ikke køre den der indenfor! Det er ikke den slags lufthavn. Det er det altså. Okay, jeg kan godt lide at være operations manager. Det er faktisk meget sjovt det her. Jamen, nu skal jeg vise dig, hvad en general manager kan købe. Og se det her ud. Nej, jeg har jo travlt med at...
Kører rundt i min golfvogn. Jeg købte den her. Du skyder bare alt, hvad du kan. Den er skudsikker. Den er bulletproof. Yes. Den er bulletproof, alt. Du kan ikke gøre det. Oh, den døde lyser op nu. Du er helt, den er helt lyst op. Døde jeg? Det er som om, der ikke sker noget. Du har ødelagt min jet. Jeg har bugget den. Jeg tror, du har bugget min jet. Det var bare sygt. Det var bare sygt. Det er ikke i orden. Jeg kommer tilbage. Den har bare været i orden nu. Den har bare været fuldstændig spitsen klasse nu. Jamen, det tror jeg, den er. Den lyser ikke så meget mere. Var der en anden, der tog min jet? Jeg sidder en i den nu. Kan jeg komme væk? Det er min jet. Jeg havde den med hjemmefra. Og så er det her. Så flyver jeg bare. Og se, jeg sidder med i. Jeg sidder i luften her. What? Hvor er du henne? Jamen, jeg sidder på sådan en underlig kasse ude i luften, som lyser mærkeligt. Du kan godt komme væk fra min luft her. Se. Er der sådan en fyrtårn herovre? Ej. Woo! Hvor blev en fly af? Eller hvor blev mit fly af lige nu? El, hvad har du gjort? Jeg troede, jeg kunne spore lidt mere. Jeg har ikke noget fly lige nu, men jeg flyver stadig fint. Så er alt godt jo. Jeg er sådan alt Harry Potter, bare uden kust lige nu. Jeg kommer lige ned. Hvor ser jeg? Jeg flyver på min nu. Er for dumt det her. Kan du se det? Kan du se det? Jeg kan ikke se det. Jeg har købt baggage claim herovre. Altså, jeg køber jo ting herovre. Jeg kommer nu. Jeg flyver ikke bare rundt og laver pizza ballade. Nej, jeg vil ikke bare... Altså. Okay, vi skal have noget, så vi tjener flere penge. Vi tjener slet ikke nok monetas lige nu. Så jeg kommer altså lige ind, og så ser vi lige, hvad vi kan gøre. Jeg er big boss her, og det hele wobler, når jeg går lige nu. Men jeg har købt et sted, hvor man kan købe burger. Det kan da godt være, at vi kan tjene flere penge på den. Hele min skærm wobler, når jeg går ind. Okay, jeg kører lige her nu. Ej, tak for det spil. Nu er jeg sulten. Også mig. Hvad skal jeg så fokus i dag? Det er da godt, at man skal have en burger. Ja, kæft, hvad vi skal have. Det er godt, at man skal have en burger. Jeg tror, du fik bugget min karakter. Jeg prøver lige at genlave mig selv. Ja, du havde mega bugget den. Kæmpe bug. Jeg har ikke gjort noget. Altså, flyet derovre er lidt bugget, vil jeg sige. Jeg har skudt på flyet og lavet en eller anden underlig ting, som flyet nu støtter lidt ovenpå. Det stejler lidt ovenpå den. Jeg kommer... Okay, det er flyet, jeg har brug for. Det er en kaptajn. Prøv at se mig. Øj, du er fin kaptajn. Du kan blive stewardesse, hvis det skulle være. Vi har stewardesse-uniformer tilbage. Nu går jeg lige herned. Jeg skal lige lave noget hernede. Du kan gå ned til dit fly, kan du? Jamen, hvad er der hernede, vi kan lave? Fordi jeg føler også, vi mangler noget at lave. Prøv at se. Den her, ikke? Lad os lige købe den her. Plane bunker roof. Oh, very nice. Okay, så tog du lige mig med. Jeg er piloten. Yes, lige præcis. Godt, så kan du styre den. Jeg ved ikke. Nej, det er dig, der styrer den. Den kan flyve lidt op. Og den er fed, den her. Okay, jeg får taget lidt i hovedet nu. El. Er der ikke noget, man kan trykke på, eller hvad? Okay, så skyder du mig bare. Okay, fed UFO. Rigtig godt. 10 ud af 10 UFO. Måden, man styrer den på, er, at man klikker alt. Du skal klikke der, hvor du gerne vil flyve hen, så flyver den derhen. Det er sådan, UFO fungerer. Har du aldrig flyttet en UFO før? Det virkede. Nu flyver du rundt derovre. Nu er jeg for at køre noget fedt her. Den der. Sådan, mand. Åh, nej, jeg skulle aldrig have købt boomboxen. Nu kan de lave musik. Og man ved bare, at den er copyrightet. Det var det værste. Det er altid copyrightet. Men er der ikke flere ting, vi kan købe, eller? Jeg har sat UFO'en fast. Jeg har sat den i spænd derovre. Det er det ikke fint? Har vi købt alt, hvad man kan købe? Nej, det kan vi da ikke godt. Jeg er sikker på, at der må være noget mere. Jeg så, der var flere ting, jeg kunne købe. Jeg er ikke sikker på, at det giver så meget til oplevelsen. Men det må lige se. Jeg flyver lige under og ser, hvad sker. Lad os starte fyrtårn herovre. Vil du med på min flyver? Ham der, han har taget min UFO! Han er bedre til at flyve, end jeg er. Surprise! Okay, prøv at se. Jeg lander lige nu her. Hvis du lige står klar til at samle op. Der. Jeg er landet. Jeg skal lige købe dem her. Jeg er landet nu. Jeg er ikke landet mere. Sådan. Nu er den ikke landet mere. Nu er den styrt ned. Okay, ja. Den er styrt ned nu. Jeg har købt en selfie-stik. Nu er den båd. Ja, du skal få tage selfie-stikken. Prøv lige at tage den. Okay, jeg kommer nu. Hvor er den henne? Den er herinde i hangaren, hvor UFO'en var. Okay, jeg kommer nu. Det ser dumt ud. Jeg har et selfie-stik på UFO'en nu. Jeg kommer nu. Hvor er selfie-stikken igen? Selfie-stik? Det er den, der ligner en Gameboy eller en telefon. Ja. Og så tager du den bare lige på. Oi. Så løber man bare i cirkler. Oi. Og ja, den kan jeg meget lide. Jeg meget lide selv. Den er god til thumbnails og sådan noget. Ja, god den er. Oi. Jeg bliver søsyg.
Jeg har lige skudt chauffuten af min UFO her. Jeg vil også skyde nogen. Jeg savner at skyde nogen. Det er så lang tid siden, jeg har skudt nogen, mand. Prøver du at skyde mig? Nej, der var en ved siden af dig. Prøv at se, der var en ved siden af dig. Det der godt rammer mega dårligt. Okay, lad mig lige prøve at flyve UFO'en. Det er min tur til at flyve UFO'en nu. Okay, værsgo. Prøv. Hvordan gør man? Det virker som om, man skulle trykke med musen, og så kunne man bruge WASD til at flyve lidt rundt. Hey. Jeg kunne ikke helt... Hey, prøv lige at beam op. Beam op, Scotty. Prøv lige at gønne den. Hey. Jeg fanger dig. Oh, what the crap? Oh, jeg kunne skyde igennem UFO'en. Jeg håber, du fik den UFO lige i hovedet, og jeg håber, den smagte dårligere end sej. Den smager overhovedet ikke som bøffel. Du skal have en frisk sej. Giv dig en frisk sej, mand. Skal have en frisk sej. Den er god. Men altså, der er jo ikke noget, der slår laks, vel? Laks. Åh, nu er jeg mere sulten. Giv dig en frisk sej, mand. Hvordan fungerer det der drone? Kan du ikke skyde med den drone der? Du må da kunne noget andet. Der er den kan narre med den der drone der. Det den kan, ikke også? Det er absolut ingenting. Okay. Prøv at se der. Non-admins can only use commands on themselves. Goddammit. Goddammit, jeg kan ikke stave. Og så døde jeg. Jeg er totalt en god angel-mand her. Jeg prøver at finde ud af kommandoerne, ikke også? Og så... Du ødelægger det. Nej, jeg gør det helt meget. Okay, jeg flyver lige ind i den her jet. Hallo! Han prøver at lave bule i min UFO. Finder det mig, det koster altså mange penge for at rette sådan en bule ud, skulle lige sige. Det her var verdens korteste tycoon. Ja. Vi har gjort det, og min jet flyver rundt. Hvordan spawner den her jet igen? Du skal trykke på den der lille knap, der er derovre der. Kan jeg love dig, den der er, lige præcis den der. Værsgo, jet. Okay, så prøv du lige at tage jetten. Hvorfor det? Fordi jeg skal lige prøve at se, om bokken gør det samme anden gang med dig også. Okay, så tager du jetten. Jeg skal lige op på den. Du har den til at style jo, så tager du jetten. Okay, så trykker du på den i itembaren. Ja. Så trykker du på Y. Så giver du bare gas. Men jeg flyver... Jeg er jo ikke inde i den mere. Ja, du gør det forkert. Det var bare at sige. Du gør det forkert. Jeg går lige herover, kan jeg spørge. Det der, den er galt. Du skal flyve, El. Hvad laver du? Den drejer bare rundt. Okay, så prøv at se det her. Okay, jeg trykker ud og røg. Blev smunget ud i vandet. Ej, hvor er det dumt. Det er da en fed jet. Der er da ikke noget galt med den jet. Du skal vise dig, hvordan flyver sådan en jet her. Den er... Det er amame skræl. Den er skræl, du. Så flyver man bare. Så flyver du bare. Hvor blev du af? Jamen, respawnede. Jeg døde jo ude i vandet jo. Der var ikke nogen, der kom og hentede mig. Vi skulle lave bare... Okay, så prøv du lige at spawne et nyt fly til mig. Så ser jeg, som om den har ødelagt det. Jeg kan ikke skyde den der væk. Den har ødelagt det hele, den her. Nej. På den? Okay, den kan jeg sidde på, ja. Oi. Hvad sidder du på lige nu? Jeg sidder på, hvad der er et fly. Der er der ikke noget fly der. Jeg har flyet. Der står det et aircraft. Hvad snakker du om? Det står der. Nu viser jeg lige, hvordan sådan en aircraft er. Det her, det er et aircraft, ikke også? Kan du se det? Kan du ikke se den her lysende kasse, jeg sidder på? Jeg vil også flyve en lysende... Okay. Må jeg lige prøve at flyve den lysende kasse? Ja, prøv lige. Nu skal jeg vise dig noget fedt. Prøv at se der. Prøv lige at sætte dig på den. Ja? Ja! Jeg ved ikke, hvorfor den ikke forsvinder, den der. Hvorfor flyver den ikke? Jeg skød på flyet jo med min gun, og så forsvandt den der aldrig. Den er fed, den du har lavet her. Åh, mand. Det er den guddommelige kasse. Prøv at se, når man... Oi! Du skal ikke gå ind foran. Jeg prøver at skyde kassen jo. Hæng. Vis dig, hvordan man skyder kassen, mand. Kan jeg skyde dronen? Du kan ikke skyde dronen. Dronen er udødelig. Du kan ikke ramme den. Den er for hurtig. Den er too fast. Den er for hurtig. Okay, jeg prøver at stå helt stille. Jeg ramte den. Åh, hvad skete der? Jeg kan ikke støtte med dronen nu. din drone er afsted. Jeg hader det. Nu skyder jeg dronen. Jeg hader det. Det er et godt spil, det her. Hov, jeg kan stå på dronen. God. Hvis du kunne lide videoen, smid den i kæmpe like lige nedenunder, fordi jeg er alligevel bugger nu og kan ikke komme ud med min drone. Jeg står på dronen. Skød mig igen. Tak fordi du så med. Så håber jeg bare, at vi ses.